En morgen mellem citronmåner og kaffe afslører betjent Mogens nye oplysninger om efterforskningens fremskridt for Malou. Politiet har fundet bevismaterialer, og Malou er bekymret for situationen. Derfor sender hun en aften Thea og Dagmar hen til gerningsstedet for at fjerne de resterende indicier. Men denne aften går betjent Mogens patrulje i området. Er du sikker på, at de er her? Shh, Dagmar. Vi ved ikke, om det ellers skulle være her. Dagmar, de er her! Har du fundet dem? Dagmar, de er her! Vi fandt fremme! Vi gjorde det! Ja, hallo? Ja, det er betjent Mogens her. Jeg står ved resterne af det nedbrændte Lurgården og har netop tilbageholdt 2 yderst mistænkelige individer. Ja, først så troede jeg jo, det var de lokale lømler på vildfart, men min sanden, om ikke det var kæreste Dagmar og Thea, der luskede rundt i mørket. Nej, jeg ved ikke, hvorfor de er her. Jeg får dem mere på stationen. Uanset hvad det er, så er de fanget med fingrene i kagedåsen. I står på dette gerningssted. Er det en sjov tilfældighed? I gør klogt ved at give mig besked. I står midt i et farligt spil. Har I en ren samvittighed? Din ryg, den er dækket af sved. Er der en ting jeg ved? Ja, med sikkerhed. I har en hemmelighed. Svar med bundløs ærlighed. Og var I da det brændte ned? I gør klogt ved at give mig ren besked. Nu har vi siddet natten lang, og jeg har spurgt jer gang på gang. Jeg er træt af at synge denne sang. Men er der en ting jeg ved? Jeg ved med sikkerhed. I har en hemmelighed. Ja, vi kender kulør, at før jeg viser klør, alt kan blive som før. Mit venskab til jer hjælper ikke. Her I gør det ikke nemt at være mig. I fortier, men jeg har beviser. Hvad skulle I ellers begge lave her? Græskarkernen står på skud. Nu sig det ikke kun kan være jer. Jeres venner kan ende bag tremmer. Bageriet afhænger af jer. Det var Malou. Malou? Nej, Dagmar, det var det ikke.
Jo. Det var Malou.